Grunden til, at jeg valgte diplomuddannelsen, det var, fordi jeg kunne få den her lidt mere praktiske tilgang til det. Jeg har jo faktisk været på arbejdsmarkedet en del år, hvor jeg så fandt ud af efter 8-10 år, at det blev for meget det samme egentlig, så nu vil jeg gerne prøve nogle nye udfordringer. Der, hvor jeg var ansat, jamen, der var det meget med, at der kom mere og mere computer i alting, så derfor så faldt det meget naturligt egentlig for mig at vælge diplom-IT.